It's gonna be so fun. I'm in shotgun. Okay, what are you doing? Better than. Speed one. Nej, ikke nogen. Skal bare vente her. Ja. Der er nogen på den anden side her. Jeg skal nok tjekke. Der er nogen længere nede, men Fuck dem. Ja. Slam me, we got this. Flashbang out. Nu kan jeg se noget alligevel. Nå nej. Åh, der kommer nogen. Ja, skyd. Ja, de er døde. Bye guys. Vi bliver skudt efter. No shit. Bagfra. Ja. Fuck, jeg kan ikke engang se ham. Hvad? Et træde måske? Han kan heller ikke se os. Det er kun fordi vi står sådan i det åbne. Sådan de der mørke skygger der. Ja, præcis. Har du prøvet at sigte? Jeg har red. Bil. Oh, en bil foran mig. Han er død. Nice. De skyder stadig efter os. Jeg kan ikke se dem. Nej, det eneste jeg kan se, det der flash. Øst. Nå, derude. Nej. What the fuck? Jeg ved fandme ikke, hvor de skyder fra. Jeg kan ikke lægge mig ned. Jeg er stuck! Okay, jeg lægger mig ned. What? Så kan vi gå om på den anden side af boksen der. Ja, de skyder derovre. Jeg så ham. Hvor han? Træet syd. Han kan ikke se mig herfra, eller hvad? Jo, kan han godt. Ja? Oh shit, yes, he can! I can't move! Kasse smokes. Oh god, det var en lort smoke, den der. Jeg har kun stun. What the fuck? How can you skyde mig fra east? Ja. Yeah. I'm serious, den ene. Kan du kaste smoke, sådan så jeg kommer? Jeg har ikke nogen smoke. Okay. Ja, han skyder derovre fra syd også. Åh, shit, der er sådan en stupid ting. Kan du kravle om bagved her? Bil kommer også. Kør lige forbi. Fuck, de gør det ikke nemt for os, mand! Hvis de kan holde dem selv op og købe bejden. Ja, præcis. Jeg kan kun se de der flash der. Jeg tror, vi skal ned fra den her bro. Ring, fucking hurtigt. Har du noget? Åh, han tog min hjelm. Jeg har en... Der ligger hjelm derhenne. Der ligger hjelm ude på vejen, men det er svært. Ja, jeg tror det er risky at tage. Ja, it is. Kommer motorcykel også, eller hvad? Nej. No. De fighter med de andre, så... Kommer motorcykel der? De er døde. Holy shit! Fuck, de er dumme. Tag det sådan. Åh, midt kan der ikke nogen, man. Det er hvad jeg havde brug for. Suppressor, sniper rifle. Jeg har ikke noget sniper. No. Jeg havde jo 2 hjelmer med, faktisk. Det vil måske bare have også, hvis jeg kan... Hvilke kraftede med de der taber det? Kraftede med de der røvhuller. Bil. Oh. Knocket en. Ja, han ligger her. Han er død. Both dead. Ja, yeah, nice. De ain't got shit on us, boy! Oh, han havde ikke LMG. To first aid, som her. Åh, oh, jeg blev skudt på. Jeg blev skudt også på. Efter i hvert fald. Ja, jeg blev ramt. Det er nede på den anden side af broen. Ja, det er sgu nok. De kan se os mega nemt, jo. Smuk broen, så bare kaste derhen ud midt i det åbne. Fordi så... Og så kan vi tage dagen og skride helvede til. Ja, lad mig lige equip. Hvorfor vil den ikke vælge den? Jeg har set nogle små. Jeg har kun stun. Ikke den vej! Den anden vej! Er det ikke derovre, de er? Nej, de er bagved os. I don't fucking know. Har du flere? Måske jeg har med flere smokes. Jeg har med en smoke med. Jeg har lige smokes faktisk. Men kast dem. Cool. Satan. Og så får vi ikke det sen. Jeg prøver at kigge, men jeg har virkelig ikke set nogen, men der er helt hvidt. Let's go. Nej, bare vent, vi skal lade dem poppe af de der smokes. Jeg tænker, det er sådan en Counter-Strike, det bare... Nej, det er dernede fra. Åh, det er så at se ham. Actually, I don't see him, but it sounded good, right? Yes. So they were... I was right. You were right? Yeah, I'm very right. But we can't get the fuck out of here. Vi kan ikke gøre noget. Nej. Vi skal rykke. Tag bilen. Jeg kan bakke den. Jeg ser, hvis du er ude. Kan du komme ud? Okay.
Skal vi vente? Bare pak den op, og så kør. Bare pak den ud, sådan, så vi kan køre med det samme. Det fordi så sk- godt, jeg sagde nu, de er midt ude, det åbner. Jeg kan ikke se, om jeg har hammer. Kommer cirklen nok. En nok. Han er nokket. Bare... Den anden er højre side. Vælg lige, vælg lige. Ja, fuck det. Kom. Mads! Both dead. Mads, altså kører jeg uden dig. Jeg skulle lige dræbe begge to. Nej. Jeg vidste ikke, at jeg sluttede her. Bare læg dig ned. Spicy. Hvad skal du bruge noget? Ja, jeg skal bruge... First aids. Eller, har du bandager også? Så tager jeg bandager. Jeg har 4. Okay, bare give mig dem. Så kan jeg bare nøjes med dem til at starte med. Og mit armor har kun 21 tilbage. Bare følg vejen. Der er en lige der. Hvor? Lige foran os. Bare lade være. Væk der. Han er knocket. Ja, bare kom væk. Bare ind i bilen og væk. Det er fint nok, vi får dem knocket. Okay. Ja, du kører. See you later. Hvor er han der? Han svinder der. Reloading. Han svinder død. Nice. Åh, oh, der var der. Der er en mere her. Jeg har venstre. Han er her. Han er højre. Han er død. Nej. Han kommer venstre. Højre. Det. Han vil træffe. Okay. It was instant. Cirklen. Ja, kommer. Fuck. Fuck me. Vi kører ind her. Shift. Stadig shift. Benzin. Det er lige meget, jeg skal have en masse til at komme derhen. Ja, okay. Bare hold dig ved flyene så. Bare stop ved flyene. Der er en... Stopper jeg her? Ja, det er fint. Holy shit. Kom ud fra siden, bare vent. Han er ikke direkte sikker, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke. Jeg vil gerne se, hvor det også stiger ud hen, tænker jeg mig. Okay, lad os gå længere ind mod midten. Holy shit, this game! You're crazy ass mofo, man. I'm fucking crazy. You're just looking for every fight. Det var sådan, åh, der er nogen! Stig ud! Jeg havde skiftet til shotgun, og jeg tænkte, okay, jeg skyder dem bare lige lidt, mens vi kører. Jeg tænkte, det kan være 3. But that doesn't matter, we kill them all, man. Oh, eller også, okay. Lige med det åbne her. Men hvor mange var der egentlig? Der var 3. Nej, nå, no, de løber derude, der løber 2 derude. Sam. Skyd. Er den nok? Bare lad ham være. Hvor er hans body? Skal se, jeg bare... Ja, det er det, vi skal lige vente på hans body. Oh, fuck, det er bare at dræbe ham. Prøv at skyde, hvis du kan. Jeg kan ikke se en skyd. Han er død. Ja, hvad hjælper det? Alt det, vi har hørt og set, det, der må vi jo dræbe. Der er en crate der. Jeg kaster granat over. Det er dårlig dag. Der er sikkert, ligger sikkert nogen ved den, der har kopper. Jeg tror ikke, du skal regne med. Tør du måske ikke. Den ramte heller ikke over ved den. But okay. Og vi er næsten inde i cirklen. Vi kan bruge Kraten så. Som cover. Yes. Kan du se noget herude? Der kommer nogen bagfra! Hvorhen? Derovre jeg? Ved han. Var det instant? Ja. Ah, okay. Sikkert ham deres ven. Ja, sure. Fuck, jeg kunne slet ikke se ham. Jeg skød bare i det, jeg troede var ham. Ja. Vi skal ind mod cirklen. Vi har masser til. Vi skal lige se, om der kommer nogen udefra. Jeg troede, han ikke skød mig. Jeg står sådan helt oppe på vingen. Jeg står ikke engang. Er der noget? Yep. What? Hvad er der? Gilly suit! That's perfect, man. Åh, vi har 3 armor. Ja, tak. Nå, du tog det. Fuck. Okay, så tager din. Den er... Min er lort. I'm not getting seen anyways. Og vi er inde. Vi er inde i cirka. Bare læg dig. Ja, bare læg. Jeg tror, der kommer nogen bagfra her. Fuck, vi er næsten ikke... Det er kun de chokker, der stikker lige op i vejret, man kan se. Nå, det er ikke noget. No. Shit, I'm scared. We're doing so well, I don't wanna lose this. No, me too. Oh, we're close to the other circle. That's for... Fine, that's good. Yep. Oh, jeg synes... No, it's just a bush. No, it's me, you stupid idiot. No, not you! Oh, it's just a bush. Idiot. No, I don't want to die. No. That, we got this far. Come on, hvor mange kills har du? We got this. I got 5. Oh, I got 9. Should I catch a grenade? I'm going to throw a grenade over there. Distraction! Distraction!
Then we sneak over here. Cause you wish. We can sneak in towards the circle this way. Let's just do that. No, that's. I mean, you can do that because you're a bush. I'm a bush. I can't do that. This is actually the first time I'm using a ghillie suit. Oh fuck, vi skal over vejen. Yeah. Lige meget hvad, næste gang. Der er græs på vejen også. I don't know, yeah. Never mind. This one. And we are actually inside the circle right here. So let's just chill a little here, yes. Come on. Where you at, bitch? Where you at? Where are you, bitch? Og der er lige sådan en græsstig over vejen. Ja. Yeah. Jeg tror, de er over den der løve der, der stikker højt op i vejret. Nogle af dem er her. Ja, se. Bæs, der ligger, oh. Kan du se dem? Der er to. Der er to løver. Fuck, jeg er knocket! En knocket. Bare bliv liggende, bare bliv liggende. Er de? Kan du få mig op? No, I don't think both are dead, but Der er en, kan du få mig op? Er de ikke døde begge to? De er ude for cirklen i hvert fald. Gonna go for it. Jeg har mest til mig selv, hvis du kan få noget. I mean, you're just a bush, right? Yeah, I'm covering you. Yeah. Cirkel. Heal. Brian. Oh. Oh, thank you, brother. I got you. Jeg forstår ikke, at jeg ramte dem. Use first aid. Jeg bruger medkin. Ja, med, I mean. Okay, let's go. Der var en, jeg så en hoppe ned i den der tank deroppe. Oh, okay. Oh, I see. Skal I think I see a guy. Laying. Er du ikke inde i cirklen nu? Yes. Bare blive der, så. Ja. Jeg har en gul jakke, og skal tage den af, tror jeg. Maybe. Yeah, do that. Try. Is this better? This no. A little better. A little maybe. Just lay here for a little bit. We got this, buds. We got this. Come on. Jeg beholder trøjen på. Ja, det er koldt. It's cold. It's a cold, cold Christmas. Jeg fandme godt, du kiggede bagud. Yeah. Nu kigger jeg bagud hele tiden. I don't think there's gonna be any more. 100%, jo, når den her cirkel kommer, så 100% der. Maybe. Der er fire tilbage. For sure someone to the north. Der er jo, jeg sagde en, nord. Ja, ja. Der er to. To. Skal vi skyde, eller? Skal vi rejse så op og prøve? Ja, skal vi gøre det? Jo. Det er en nok. Han er død. Both dead. Good job. Last guys are probably in the tank here. Der er en oppe i tanken i hvert fald. There's two left, so possibly two. Har nogen left. Granater? Nope, I used them all. Jeg har en flash. Skal vi gå op til tanken? Nej, vi kan bare vente, de skal ud af tanken. Men de har advantage'en, tror jeg. Det har de da ikke. Hvis du er en busk. De kan ikke se, hvor du er alligevel. Det eneste, de kan se, det er mig. Og så snart de skyder efter mig, jeg kravler bare herhen. Så skyder du bare. Come on, we have to win this, right? Oh, han kaster! Yeah, oh, wait. I was about to crawl over there, actually. Oh, wait, jeg tror ikke, han kan se, jeg skal. 10 seconds in the circle. Sam. Yeah, I see him, too. I can't see him anymore. There it is! Shoot! Hit him. I'm gonna push. The other guy is over there, too. De står begge to op på bakken. Yeah, I'm pushing. And jeg kaster flash. They are down. Jeg kaster flash. One guy is there. Survive. Oh, they're both here. Fire now. Soon. Yes! Whoa! Fuck yeah! Whoa! Who wants to fuck with the Banuna King? Right? The Banuna Kings! Yes! Yes! That was and one kill streak. Nine. Jeg fik 10. Oh, high five. Whoa, that's amazing! We fucking out here, boy! We're fucking out of here! Oh, yes! That was so intense! Yes! Yes! Oh man, that's going on to YouTubes! It's going on to YouTubes! I recorded it! Yeah!